Hej og velkommen til kokkeskolen. Nu skal vi have lavet noget kartoffelmos. Det er selvfølgelig med smør, mælk, salt, peber. Så har vi kogt nogle kartofler helt mør. Det skal altid foregå uden salt i vandet, ellers så er det, at man kan risikere, at kartoffelmosen bliver lang. Vi skal lige hælde vandet fra. Det er rigtig smart at have sådan en hældetude. En god idé det er lige at stille kartoflerne tilbage, tage låget af og tænde lige på svag varme. Så får man lige dampet det aller sidste vand af, så ens kartoffelmos ikke bliver for tynd. Sådan. Så skal vi have moset dem. Det jeg bruger til at mose med, det er en ganske almindelig kartoffelmoser. Rigtig godt redskab. Så skal vi have noget smør i. Der skal meget mere smør i, end man regner med. Ellers så smager det i hvert fald ikke noget. Så kan vi godt begynde at komme salten i. Peber i. Jeg bruger en grov peber her, jeg kan godt lide. Der er nogle peberkorn. Man kan både se og smage. Nogen vil putte hvid peber i, så kan man slet ikke se det. Mælk. Hold lidt af det tilbage. Så kan man altid justere efter, hvor meget stivelse der er i kartoflerne. Så har vi en lækker grov kartoffelmoser. Man kunne, som sagtens, hvis man gerne vil have en hel pyrétynd kartoffelmos, kan man jo køre det igennem en sigte. Men til de lidt mere rustikke retter, der er det her i hvert fald rigtig, rigtig lækkert. Så er vores kartoffelmos faktisk ved at være klar. Den kan jo bruges til brændende kærlighed, serveres til bøf stroganoff eller hvad man ellers godt kan lide. Så skal vi bare have den anrettet. Jeg synes, det grove peber, det giver et spil i kartoffelmosen, så jeg vælger faktisk også at pynte af med det. Værsgo.